vi så den slattende kat, som jeg skal banke i formen. Jeg får virkelig noget at se til. Du skal ikke fornærme mig. Jeg er en gud. Ja? Ja. Ja? Ja. Jeg lader mig ikke fornærme. Jeg er en gud. Jeg vinder igen! Bondeknold! Jeg tror, du snyder. Du har spillet din sidste hånd, Tjula. Det tror jeg næppe. Jeg har 7 mere! Hundekiks! Din beskidte, snødagtige svindler! Tjula gør dit. Tjula gør det. En rigtig flot edderkop er jeg. Masser af ældre damer vil gerne giftes med mig. Hvad gjorde jeg forkert? Skal jeg tage det i munden og stå og savle ud over det? Vuff. Igen. Vuff. Raf. Raf. Raket. Rap. Rhapsodi. Rumpelstiltskin. Recintegraccio. Amore.